her. Kalder hestepolitiet. Kom ind, 1089. 1089 her. Vi har en situation på Nørrebro. Tæt på runddelen. Alt er kaos. Hvad sker der? Det er helt ude af kontrol. Der er oprør og brand over det hele. Hvor mange kan I stille med? Jamen, jeg tror, jeg kan sælge 2 af vores elitehopper. Vi sadler lige om, så kommer vi med det samme. Okay, Roger and over. Ja, over. Sætter ikke op i samlet tropper, hører hiphopper. Intet stopper hestepolitiet, når vi klipklopper op og ned og strøget fornøjet med et mål. At ingen 20 smutter for centrum med stål. For hestepolitibetjente fanger der hvor som helst. Ja, hestepolitibetjente fanger der når som helst. Og hårene er strilet, og sadlen strammer op, så tropper hestepolitiet op på første klasse hopper. Topper kriminalitet i dit område, makker. Så ring i en fart, en område krakker. For hestepolitiet har nok at se til, og du bliver nok overrasket, hvis du ikke har set det før. Vi fikser kriminalitet og tager slid. Men af frygt, ej, nu kommer hestepolitiet. Hestepolitiet fanger dig. Bare rolig Danmark. Hestepolitiet er altid beredte. Vi giver aldrig op. Hestepolitiet tæmmer dig. Det kommer ikke til at gå stille for sig. Vi er større end nogensinde. Og vi har eksisteret lige siden kong Christian beskørte og førte hestepolitibetjente an, når han skulle køres rundt og blive hyldet. Dengang der havde vi lanser. Ingen havde troet på nutidens panser. Stadig chiller rundt på heste, rykker og sparker mås. Skal du her på mulen af en bagklog, jo trækker for spænder politikken, dem med hestepisk makker. Klar og parat, hvis du bliver for grisk makker. Hvem kommer først, når truslen er størst? Hestepolitiet med ære og blodtørst. Og sikker bonanza over kriminal ihærdighed, for vi går all in for retfærdighed. Vi er rytteriet, der bekæmper mytteriet. Venner for dig, vi er hestepolitiet. Yeah! Hestepolitiet fanger dig. Vi har ikke glemt dig, Danmark. Hestepolitiet står altid klar. 100% hestekræfter. Hestepolitiet tæmmer dig. Vi er her stadig. Hestepolitiet for fuld udblæsning. Yeah! Hestepolitiet fanger dig. 1089 her. Jeg har glemt min hestepisk over i stallen. Jeg rider lige tilbage, og så kommer jeg så hurtigt jeg kan.